Det orkester var en meget, meget lille pige, og der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvad der skulle blive af hende. Det vidste vi heller ikke rigtig selv. Det var så lidt tilfældigt, vi havde fundet hinanden. Jeg har altid mistænkt det telefonopkald, jeg fik fra Pedersen om, at vi lige skulle tage en frokost sammen, fordi der var noget, han ville tale med mig om. At det havde noget at gøre med, at ham og Jacobsen skulle have noget tid til at gå, indtil de kunne være bekendt at lave en blad mere med Backseat. Nu er den der igen, Alex, fordi de her mennesker hernede, de har simpelthen betalt kassen for at komme ind, ikke? De har krav på at kende den rigtige historie. Og den rigtige historie, den er simpelthen den, at nogen havde hvisket mig i øret, at Alex Nyborg Madsen havde en våd drøm om en gang at sidde. Jeg har mange. Don't go there, Ina. Okay, så var en drøm. Han havde en drøm om at sidde på en ensom stol lige på midten af scenen med en følgespot lige i ansigtet, mens han sang sin gamle fars vidunderlige yndlingssang. Når jeg står ved en bar, og min lomme er tom. Og det synes jeg simpelthen var værd at udforske. Men den kom så aldrig. Ej, det kom aldrig. Det kan den nå endnu. Sasha, don't go there. Why not? Daddy hængte som du. Men hvorfor manden græd, kunne jeg ikke forstå. For jeg føler det værre en hængning og dom. Når jeg står ved en bar, og min lomme er tom. Min far ville have været stolt af mig nu. I skal ikke klappe for længe, for så kommer jeg og sigøjner også. Det kunne min far også godt lide. Men det var et tidsspring. Nå, synes du? Ja, et af mange. Fordi vi er tilbage til starten, og vi skulle have et eller andet. Det var faktisk ikke meningen, at det her skulle være noget varigt samarbejde. Vi skulle have noget tid til at gå. Ej, det skulle hygge os, men vi skulle have nogle weekender til at gå en vinter, og så skulle vi skille sig igen og lave noget andet hver for sig. Så vi havde seks år senere. Seks år 300 kroner, vi havde sluppet af med hinanden. Men det, der vi gjorde i starten, var, at vi skulle have et eller andet at synge, når vi kom ud. Og derfor så tænkte vi bare, at vi er så mange sanger. Fordi det var faktisk en af de ting, som jeg synes, jeg ligesom fik igennem med det her møde med Pedersen. At hvis det bare skulle være os, så er det simpelthen blive så kedeligt, at ikke engang jeg ville gide komme. Så derfor så fik vi pigerne med, og det har jo gjort noget. Men når der så også er fire sanger i et orkester, så skal der også en del vers til, hvis det skal være nogenlunde lige fordelt. Og så lånte vi den her sang af ham der, Bob Dylan. Og det er måske den, I kender. Der er en slags omkvæd. Det har Jacobsen sørget for. Det var der ikke oprindeligt, men nu er der en slags omkvæd. Og I skal være så velkomne til at synge på det. Så den her sang hedder My Back Pages. 1, 2, 3, 4. Foundation deep.
Gå til kor for sig.